I'm a Sly Cooper. Og i dag spiller vi Assassin's Creed. Assassin's Creed. Vi spiller Assassins. Så Assassin's Det gør vi bare lige. Der er team Rasmus Tækken, Mortis og 57C. Ja, det er så mig, der er bedst til at... Nej, du er god til at rådgive på sådan noget. Ja, det I er mig. er bare der er så stærk i, skal man sige, i slagene. Lol! Jeg er parkourmesteren. Jeg er parkourmesteren også 3. Jeg vil gerne have Ja, det er super. Okay, jeg har fundet Laban. Og hvis I ser Bill... Jeg troede, det var Laban. Hernede! Team... Hallo, vi er team! Rasmus, han er med os! Nå, ja, okay, så lad os spille. Hallo, vil I vide, hvorfor jeg er så meget Sly Cooper? Fordi jeg hopper derfra og derover til. Anders? Hvad sker der, hvis jeg slår mig i dansk der? Flere modstandere, er I klar? Så, alle sammen, vi går op på tagene. Jeg skal nok finde de bedste veje. Ja, jeg har... What? Jeg på Steps. Jeg har kun 2 modstandere. Ej, en. Det er så 1. Hey, er ikke bare god, der fandt ned? Okay, jeg har en idé, venner, jeg har en idé. Lad os prøve til det sted, hvor man kan komme ud på rammen. En eller anden fest her. Hvad er I gode til? I er gode til farfej. Er det ikke mig, der skal have den? Nu skal jeg give. Nej, du. Ja, og pil. Nej, jeg skal give. Nå. Det er boo. Jeg skal Rasmus. Nå. Okay, I bliver bare holdet ved nærfejl, så går jeg her, men jeg kan jo ikke skyde, så kan jeg ikke skyde den eller sådan noget. Jeg skal have noget som tager kapital. Okay, Rasmus, jeg har 10 kul, er det det, jeg skyder dig? Ja. 10 kul. Er det der en? Ja, det er Rasmus. Jeg tager de kul til de fede kul. Dader, de kul! Det er de kul. Au! Tag de kul. Du kan bare tage på bøf. Det var godt, jeg slår med en bøf. Jeg slår med en bøf. Okay, jeg slår med her. Okay. Hvis jeg leder ved toget. Altså, hvor skal jeg lede hen? Skal jeg lede ved toget? Du leder bare på det hele. Hold da med, du kan selvmord, det er en dum idé. Ja. Jeg kan se ham. Det er sig selv. Okay. Jeg kan se ham. Nej, det er mig. Han dræber mig. Rasmus, han dræber mig. Nej, jeg gør ej. Du slog mig der lige. Jeg kan se ham. Jeg ved, hvad jeg er. Jeg er inde i det der sted med den der parkour, I siger, jeg ikke kunne klare. Du slår mig hele tiden. Det er der er fortjent. Jeg har fået chainsko. Hjælp! Rasmus er efter mig. Eller jeg har chainsko. Hjælp! Okay, deroppe er vores hemmelige base, Sly Cooper-basen. Er der nogen, der skal dø? Nej. Okay, I må ikke slå hinanden. Anders, jeg har chainsko. Men så har han lædersko. Jeg ser bare mega sejt. Prøv at se. Jeg kan ikke lide Kom med dig. Kan I også klare den her parkour? Jeg klarer lige et forsøg. Ved I hvad, I skal bare blive ved med at sprinte. Det er et tip. Bliv ved med at sprinte. den er mega svær. Bliv ved med at sprinte, Anders. Det er ikke svært. Skal det bare være i et hop? Og så løftede han. Er det så værd? Ja, bare! Nej! At vi gør bare slå mig! Anders! Anders! Du kan bare slå mig. Væk! Nu skal jeg bare væk! Han løber! Jeg er den hemmelige tyv. Jeg kan godt lide ymer. Du kan lide ymer? Nej. Jeg hader ymer. Nu er det tid til min Sly Cooper. Hallo? Jeg ved, hvor Anders er. Jeg kan ikke finde ud af Sly Cooper mere, for jeg er så ophybet. Hvor er han? Jeg kan ikke finde ham. Yes, nu kan jeg lave Sly Cooper tricks igen. Jeg ser herovre eller sådan.
Lille ville ønske brugt wallhack. Så kunne jeg bare lige hakke dig. Der står, vi filmer. Ja, undskyld. Jeg mener det ikke bogstaveligt. Shit. Det er kul. Det var kul. Kul. Så tag det. Som elsker kål. Kål. Ja, Så elsker kål. Anders, kan du lide kål? Kalle. Det er ikke fordi, jeg ikke hader blot. Jeg kan se ham. Han står og laver kukur. Anders, der kommer nok af dig. Ja, jeg kan ikke se, hvad Anders er. Kan du ikke? Nej. Jeg tror, vi skal lige have nogle gode øjne, ikke? Tak, du ved godt, at han mener dig. Ja, jeg ved det. Men nu kan jeg fandme ikke se, hvor du er blevet af. Altså, jeg er like Hoover! Nej! Prøv at kigge ned! Ned. Han er der, i går. Det er godt, du må ikke stille det der. Nu er ham! Tag ham. Shit! Jeg ved ikke, hvorfor jeg søg. Jeg tager er du søg. Hvorfor tror jeg kender mappet så godt? Okay, fang mig nu. Fuck, nu har jeg ikke flere penge tilbage. Der er du! Jeg er skrevet. Jeg bliver nødt til at tage parkourstien nu. Okay, er der nogen, der kender mig? Hvem ved, hvor jeg er? Rasmus! Det sidste respawn. Jeg er der nu. Find mig. Det er toget. Seriøst. Nej. Døde Anders. Rundt. Og ja, Rasmus er ny på YouTube-kanalen. Lige her. Fuck. Shit, jeg har fundet ham. Måske er jeg ikke super bedre end dig, men jeg kan snart nakke dig. Ja, du kan ej. Nu tager jeg by! Nej, det gjorde jeg. Hej Rasmus, hvad laver du dog derinde? Rasmus, prøv at komme derhen igen, så skal jeg nok nakke ham. Men jeg ved, hvor du er. Jeg ved sgu også godt, hvor du er. Hej, kan du nakke mig måske? Nej, men du har pur pil, så det er snyd. Er det lige nu? Ja, så er bare ned. Altså, er du nærfighter, eller er du ikke nærfighter? Jeg kommer og Ikke nakker set. dig Fuck, jeg nu, er dårlig Anders. til at se. Ej, jeg skal heal. Rasmus! Udenfor det der store guldhus. Skynd dig. Anders han løber rundt. Jeg kan godt lide dyr. Jeg er lidt af et dyr. Okay, så har jeg nogle sko. Hvorfor prøver I overhovedet Hvad? på angriber? Hej Thijs, jeg kan godt se, du er på vej op. Så ja, Jeg kan godt se, hvor du er, fordi jeg nakker dig lige om lidt. jamen jeg skubber dig bare ned, inden du kommer op i stigen. Jeg er på mig derovre. Jeg har det på kornet. Boing! Ej, jeg nakker dig lige om lidt. Rasmus, han er inde i det store guldhus. Anders, Jeg gik derhen, og nu er der bare sådan en stor mur på. jeg er over, og jeg prøver at komme op til ham. Altså, den lille, der gemmer sig. Er han lille shortet lette? Okay, Anders, så find mig. Jeg ved Jeg godt, kommer hvor der ind nu. Hey, Rasmus, han er deroppe. Han er oppe på anden sag. Jeg siger nu op. Skal jeg fandme mig? Jeg kom der også deroppe. Ja, Rasmus, du fik ham. jeg har også kun 3 liv. Her, tag nu. Rasmus, det er mig. Ja, Rasmus, skær ham så. Rasmus, du nakkede din teammate. Nu dør du af ham. Skal vi ikke slå os sammen nu, Thijs? Thijs, skal vi ikke slå os sammen? Thijs, hvorfor slår vi ikke os sammen og dræber ham? Rasmus, jeg skal bare lige have lov at tænke sig. Rasmus, kan vi team? Kan jeg få noget ting? Emil Walker. Emil Walker! Eller, vi skal nakke Emil Walker. Hov, der kommer Anders.
kan lige få en lue. Anders! Nu! Godt! Lad bare! Yes! Nej! Godt! Må jeg få noget? Ja, så er vi team Thijs, ikke? Nej, prøv lige at skaffe mig væk. Nej! Thijs, kom herom! Fordi nu dræbte du mig. Thijs, kom herom! Det var jo kun et Nej, joke. Jumbo. Må man ikke? Kan I ikke tage en joke? Nej, vi kan ikke. Vi har os hele tiden. Og jeg har også masser af mad til dig, Thijs. Må jeg få. Jeg er bare blevet dræbt. Vi skal ovenpå. Ja, det er god cirka. Nu er det bare lige mig. Men jeg kan ikke så meget. Ja. Jeg er oppe. Okay, Anders, hvad er det? Jeg gider ikke have det lortesvær, må jeg få noget andet? Yes. Noget mad, eller noget hjælp der. Vi havde jo ønsket det ikke. Hvad er for det hjælp? Der var kun desværre en hjem til mig. Jeg er bare helt vildt udtrykt med dig. Det går bag mig, det. Okay. Jeg kan ikke lide det der. Man går uheld. Nej, han kommer nu. Er du klar? Måske sige noget, jeg har en idé. Så fik vi Vi noget. kan have small kill det der. Har vi holdt nogle arrows? Ej. Har du ikke? Nej. Har du? Thijs, Jakob. Nej, for du mærker mig konstant. Det var kun en joke, og du kan tage en joke. En joke, det var en joke, du lige nakker mig. Du bare... Thijs, kan han overhovedet komme derop, hvor vi er? Ved du, hvor jeg er, Anders? Ja, du er helt op. Ved du, hvad jeg Det er bare et eller andet hop, jeg ikke kan. Nej, jeg var tæt på. Jeg var tæt på at kunne komme ud på ringen. Og med ringen, så ville jeg ud på spillets ende. Derude, der kan man undgå totalt. Hvis du bare lige prøver at hoppe ud, så kan man bare lige slå den tilbage, så falder han ned og dør. Men selv træsværd kan man. Det er bare et lille sølle slag. Selv med hånd. Nej, med hånd, det duer ikke. Det skal være svært. Anders! Jeg er lige ved at være ude. Rasmus, hvor er du overhovedet? Nej! Jeg tror, Rasmus han er gået emo. Seriøst, Rasmus? Okay. Jeg er bare vild. Man skal falde ned. Jeg var ikke. Okay, Anders, nu teamer vi med Rasmus. Rasmus, vi er team nu, okay? Okay. Okay, vi nakker ham, ikke også? Hej nu. Oh my god, det kan jeg godt sige. Jeg vandt ham. Han er her. Jeg ser ham. Nak ham. Han er her! Så er det bare væk. Nu er heroppe. Jeg kommer nu. Det er fordi, jeg var 100% uden at jeg slog. Eller fordi han desværre slog. Jeg kommer nu. Skriv, vi har på video. Skriv, vi har en sag. Nogen af jer ude, der kender hans Sigitro. Please, vi gider ikke have hackers. Nu vil jeg anmelde ham. Så bare gør det. Vi gider ikke have ham. Så nu ved I det. Yeah. Og min roller mere. Så... Nej, han lytter. Min roller, han er nu. Han gider ikke stress. Hey, er nogen, der prøver at hoppe til deres guldtårn? Altså, jeg er lige klar den. Hej Rasmus, jeg er lige oven på dig. Rasmus, du lover du ikke så. Jeg har gjort det. Rasmus, gå den op. Op. Nå, Asper. Rasmus, please, lad mig slå bare en gang, okay? Jeg fandt ikke, hvor han kommer. Sing. Er der nej til Leroy? Nej, men jeg fandt ham. Okay, jeg lukker spændt. Okay, Rasmus, vi går op. Nej, jeg skal lige kalde Sila. Han prøver at se. Nå, han løfter. Hallo, det er fucking! Ja, de sagde, de var team på grund af ham der joined. Først var han henne. Det kan jeg kraftigt godt fortælle dig! Au! Nej! Først var han henne. For helvede. Thijs, vi er stadig team, ikke også?
Jo, jeg er over ved det der sted med den der opgang, der var pisse mærkelig. Den er der på, ikke? Den er med det der vand. Er det tæt på guldtårnet? Lidt. Og der er en dobbeltchest med ting i. Og resten af har bare ikke angribt mig, hva'? Var det der, hvor jeg gemte mig? Det der, hvor I var. Det der, det ligner, det har lidt, jeg mener, det har godt taget, men det har ikke glowstone. Det er rigtig meget glowstone. Rigtig meget glowstone. Måske skulle jeg bare komme ned. Okay, Anders, du møder så beaconsen. Jeg kan se jer. Har du fundet mig? Anders, du møder så beaconsen. Ja. Så finder jeg hjælper dig. Men nu jeg har et jernsværd, så... Jeg har stået. Skal nok. Jeg er derovre, jeg har hængt dem alle sammen. Jeg skal kigge på, hvad jeg har hængt. Hej. Har du stadig nogen her? Bag dig! Bag dig! Du er svin! Au! Anders, stop! Jeg tager dig! Oh yeah! Nej. Anders, er du klar? Nu kom til tåret! Eller... Men det står nede ved benene. Seriøst, det er for simpelthen det her. Det her, det kan være en måde på mad på. Det er jo virkelig overlevet. Det er dame. Altså, så bare prøv at komme op og stå. Der var han. Ikke ham. Altså lige... Anders? Nej. Ja, kan du se, han har skrevet en CD for dig. hvis du... Nu kommer han. Nej, jeg har ikke talt mig liv. Jeg har. Nej! Jeg tager. Rasmus, tjek et hacker du. Min dæk! Også giv mig lidt. Ja, så skynd dig. Må jeg godt få mit jernsværd igen, Thijs? Jeg skal hjælpe mig jo. Hent der! Team! Nå, ikke mere. Thijs, vi skal... Det er godt. Ja, og så giver du mig nogle ting der. Jeg bliver ikke tid her. Thijs, bare følg med mig. Jeg går op et sted, hvor han aldrig vil kunne komme op. Skynd dig! Et liv. Hvis den bare bliver ramt en gang, så bryder den. Jeg er lidt til at kæmpe. Hallo? Heroppe vil han aldrig kunne komme op. Og hvis han gør det, ikke? Hvad har vi så? Thijs, må jeg godt få lidt? Han kommer nu. Jeg skal nok slå ham ud, hvis han kommer. Jeg kaster bare det lort. Kom du? Det lugter så mega ondt. Jeg smider mig i en masse chain og sauce. Jeg har en boots. Thijs, må jeg godt få et stensværd? Okay, jeg har en boots. Thijs, må jeg godt få nogle stensværd? Og jeg har lige kastet et træsværd, og her kommer lidt foodstuff. Har du brug for mad? Ja, bare lidt. Jeg har masser. Okay, tak. Den her hjemme så kunne jeg give. Altså, han klarer sig aldrig. Det tror jeg ikke. Jeg var mega bange for dig lige nu. Jeg er ikke særlig klar, for jeg har bue og et hjertsværd. Jeg ved ikke, hvad jeg skal, men jeg tror, jeg ikke er god. Jeg slår med hånden. Jeg slår med hånden. Jeg kan ikke se jer, mand. Ikke. Så det var derfor, jeg overlevede. Oh my god. Nej, jeg kan ikke komme op her. Okay, jeg prøver at komme op.
Jeg kommer langvejsfra. Nu kommer han. Ja. Kommer lige andre. Jeg tager et her, og så hopper. Hallo, lad os stå lige og tjekke noget. Så hopper I bare som nogle psykopater. Ja, det er vi sgu også. Jeg kommer langt. Jeg har fundet ham. Han gemmer ikke så særlig godt. Nu har vi sommerferie. Og den er plads. Jeg har masser af bøfler, så du fejl. Du kan ikke, og du ikke kan spise, når du kaster bøfler. Og nu sætter jeg lige mit webcam på, så I kan se mig. Nej, du. Okay, jeg sætter også en så kan jeg bare sætte på. Man kan ikke se det. Så jeg synes, du bare lige. Okay. Du Jeg har en idé om, hvordan vi nakker ham. Jamen, Thijs, man kan desværre ikke se det. Rasmus, du har også et facecam på. Okay, team. Okay, nu er vi team. Nu er vi ikke team. Nu er vi team. Nu er vi ikke team. Han blev. Nå, men så sætter jeg sgu bare ikke Rasmus på. Og ja, det er meningen alle sammen, at man ikke skal kunne se, hvad der står i chatten. Det er meningen. Nå, jeg kan hjælpe, og jeg står lige på Ja, Thijs, jeg kommer nu. Anders ligger det, alle tingene ligger nede på jorden også. Nå, okay. Så Du har 1 minut. er han på vej over til dig. Ja. Hej. Og Anders, lad os skynde os væk. Ej, bare der være. Jeg tror også ikke, den har vejen nu. Kom, Anders. Kom, det kommer herover. Kom. Vi skal et sted, hvor vi let kan slå ham ud. Ja, her. Der har jeg god plads. Okay. Okay, jeg kaster lige det lort. Nå, men tag stensværd til mig. Ja, men nu er det allerede changes til lort. Okay, her er en svær og chain boots. Jeg kan tage med mig med Han 13. kommer nu! Og det er bød. Du har også noget bøf? Du får en masse bøf. Okay, hvor er han? Prøv lige at... Atletten. Nej! Vi er stensværd! Jeg synes også bare, at jeg smider alt. Hej. Han kommer over til mig! Det er ham. Så. Du bliver her! Jeg one-shot ham! Jeg havde kun et halvt liv tilbage. Okay, nu er det team. Nu er det team. Team. Okay, han næste. Og jeg har en pil. Når jeg har en pil, så kan jeg nakke ham. Det er faktisk ret dramatisk. Jeg er bange for, at jeg måske... Ja, hvad synes I episoden skal hedde alle sammen? Jeg har en idé. Skriv ned i kommentarerne, selvom når den er lavet. Skriv det i går. Skriv det! Og inde på Prison må I selvfølgelig gerne give mig alle jeres penge. Hallo? Jeg snakker til at tage på. I kan sige. Det er klokken så. What the fuck? Hey! Anders? Kommer du over? Okay. Kan jeg godt have derovre? What? Jeg kommer langvejs fra, sig nu kan god dag til mig. Hvor er han henne? Vel, men jeg kan sige så meget, at det var der, vi sidst var til. Ja. Den der faktisk, hvis Rasmus den Nu skal jeg stadig, hvor du faldt ned. Mm, Hele tiden. Der er vi. godt. Kom bare for at dræbe os. Men hvis han kommer og dræber mig, hvis han kommer og dræber mig, Nej, så jeg har kan ikke læderfyr, jeg er med en chain. hvis han kommer og dræber mig, ikke? Så kan han faktisk, så kan han vinde 4 kulde indtil videre. Okay, velkommen, vi skal også bare en bil. Bye. Okay, bye Chris.
Master rank. Her. 200 kroner. Jeg tror, du skal også dreje kit. Anders, vil du godt, jeg sætter dig lige røv. Jeg synes, det var skide. Anders, vil du være fedt. Nå, tager skal vi holde madparty. Hvorfor kan jeg ikke skrive? Oh yeah, oh damn. Prøv at se, Anders. Okay, kan jeg ikke skrive i chatten? Kan du ikke? Nej. Nå, det er bare fordi søvn lader. Okay, jeg kan godt se dig. Han kommer nu! Jamen, det er chatten, der lader. Jeg kommer langvejs fra, siger du 5 måneder til min bue. Og ja, I kan måske ikke se, hvad der står i chatten, men det er også bare lige meget. Anders, du skal ikke tage ham. Jeg er nærfighteren, hvis han... Ja, Anders, hvad? Jeg spiller ikke med kig på det her. Noget fjalleri. Må ikke godt gå ind og slå. Nej! Han kommer! Ja! Jeg har faktisk ikke særlig mange liv tilbage. Kommer fra, sagde. Tak for min jægerhjelm. Kan du sige tak for min jægerhjelm? Hvad? Den der blok bliver broken. Eller den blok bliver smadret. Hvad? Hvad er der? Der er en usynlig mand. Hvad er din sko? Og lige dernede er han så... Lige dernede er han så... Jeg døde. Op ned efter ham. Du er skønt, Anders. Fint. Hvor? Det hele ligger så på jorden. Her. Jeg skynder mig op, Anders. Hurtigt. Og han kommer. Den var du ikke. Ja, jeg ved det bare. Jeg ved det godt. Du ved godt, jeg brugte en sidste pil på at redde dig. Eller på at redde din røv. Tak. Du ved, at jeg skal redde din røv. Og min røv er meget taknemmelig, kan jeg mærke. Hvad det vil sige? Skal du på tønden? Nej, den er bare meget taknemmelig. Jeg kan bare ikke... Jeg elsker banan. Jeg synes Rasmus er... Jeg hopper ud efter kister. Rasmus er blevet til et æble. Rasmus, er du blevet til et æble? Eller er du ked af det? Jeg ved, du er modig, fordi du har jo også rigtig meget efter det her. Og jeg er rigtig god til at finde vej. Og jeg er rigtig god til at finde vej, men... Er du rigtig god til at finde vej? Bruger han hack? Og dø, ja. Nej, jeg hacker ikke. Han hacker sådan til han dør. Okay, hvis jeg hacker, så vil Rasmus være død, og det vil du også, fordi så kunne I ikke nærme mig. Jeg kan en hacks nemlig, så man kan stå sted, og så hvis der er nogen, der kommer i nærheden af dig, stød. Jamen det er fordi, at ja, der er er mange... Lad os bare sige, at den hack er meget ond. Ja, den er meget kendt, kan man godt sige. Den er Han kommer rigtig fandme, kendt. nakker mig nu. Hvad? Han nakkede mig, han var dernede. Skal jeg nakke ham? Nå, okay, team. Okay, så vent på mig. Vi team. Vent på mig! Er der? Vi er stadig team. Hey, skal vi ikke være team nu, Rasmus? Sammen. Bare sammen. Rasmus, vi er bare team nu. Nej, der mod der. Nej, Thijs. Okay, sjovt. Thijs, jeg lader som om jeg er team med at redde team stille. Thijs, er vi ikke stå... Ej, Thijs, er vi ikke stå i team. Så skal... Thijs. Hvad? Kan du også skifte play? Ja, jeg er for ked af det. Oh yeah. Jeg er så sej med mit nye Minecraft skin, som jeg faktisk har haft i lang tid. Thijs, er vi ikke team? Jo, men så skal du finde mig. Er du død? Er du
Thomas, er du døende? Det er dødeligt. Er du oppe på husene? Nej, ja, der er helvede herfra! Der hvor vi kæmpede. Jeg har lagt en masse ting, så ved du, hvor jeg er. Hvis nogen kommer. Jeg har fundet Rasmus. Hey, vil I høre en god sang? Rasmus og Ping, eller Rasmus kom flyvende i en spændervogn. Anders her, Hesten gik af vognen og sprang af vognen. Først gik jeg baglæns, så gik jeg i stå. Jeg skulle gå med hat. Jeg har ikke en hat dernede. Må jeg have hat i hat? Først pruttede jeg i stå. Det er en god sang, den by, hvor jeg kommer fra. Det er ikke copyright. Jamen, det. Jeg sang den faktisk heller ikke rigtigt. Shit! Hvad? Ja. Du er dårlig. Det var kur. Du er syg! Anders, jeg hacker. Kan du se, jeg hacker? Hvorfor? Kig. Jeg ved du hvorfor? Jeg er syg i stiger. Eller? Ja. Det var mig så meget hop der. Jeg er lige bullehuset. Hvor er der en sti? Ja. Hvis du er en hacker, så skal du dø. Vi vil gerne vil hacke, Anders. Anders, her. Lidt svært. Jeg er Oscar. så hvis I vil nakke mig, så skal jeg over. Okay, så jeg kan bare sige, at vi er et team nu, og så finder vi Chester sammen. Okay. Nej. Okay, nu er vi et team! Hallo, tøs! Au. Skal du... Nej! Nu kan jeg også bare lære det! Men så skal du også lade være at dræbe mig hele tiden, og så vil jeg have det til. Jeg kan se ham. For nu har jeg den. Nej! Hallo? Nu er det mig, der har tingene. Er det dig, der har... Okay, I får dem tilbage, I får dem alting tilbage. I får dem tilbage, så væk. Vil du have mit? Thijs, jeg kommer ind. Skal du gøre det? Ja, men det er fordi andre, de giver op, jeg tænker tilbage. Kom ind. Hvor er min ting her? Du får et stensværd. Nej. Okay. Jeg kan se ham der Mikkel. Kan du se Malte? Ja, så tager du det alligevel. Det er han. Det var... Så Ja, tak, tight. Ja, ej, den der dumme stige der, den stod faktisk i vejen for mig. Okay, Thijs, skal vi ikke bare nakke ham nu? Nej. Rasmus, må jeg få min jernsvær? Ej, lille. Jeg har været lagt for. Ja, du var min ting. Jeg kan se ham der. Ej, lad være. Ellers skal vi slutte fred, jeg har en pil til jer så. Skal vi slutte fred? Ja. Så må jeg også godt få min Rasmus, stensværd. skal vi hvad team? I får en pil af mig, hvis vi slutter fred. Jeg siger ja. Hvor er I henne? Jeg er oppe på det tog, hvor jeg dræbte dig. Rasmus! Rasmus, han kommer, jeg kan ikke lide ham. Han kommer. Rasmus, vi teamer, så skal du også og så får du dine ting, okay? Men så skal du sgu være. Jeg kan ikke bare ikke lide. Han nakker mig hele tiden. Jeg kan ikke lide, at det bare kommer op, og det ligner bare, at skal til at slå mig. Han ligner sådan en lille byggemand. Hey, han ligner en fra Team Fortress. Så bygger man Bob. Du ved godt, hvad Tarzan lige har kaldt dig. En for en tegneseriefilm.
bygge med Bob. Han bygger, så lortet går i stykker. Ja, det passer for Bob, han elsker. Det er en ond sang. Thijs, tænk lige at... Rasmus, jeg har sagt det dig. Jeg ved, det var for sjovt, seriøst. Thijs, vi skal have fred, ikke? Thijs, vi er fred. Thijs, må jeg så gå... Jeg har lige købt et stensvær af dig. Ja, du kan købe det. Og en lue og en sko. Og hvad så? Ej, jeg skal jo ikke team sammen med ham. Ja, vi er sammen, Her. Det kan jeg det dummeste øvelse, der siger, det gør Rasmus. Ja, vi er så meget team. Ja, hvad hedder det, du skrev her? Nå, ja, skal vi gå over til vores teammate, Thijs? Skal vi ikke det? Ja, i hvert fald. Det er ham! Det går! Ej, Thijs, vi team. Hallo, Thijs! Jeg hjælper Rasmus, for du skal ikke bare lege, du bestemmer hele tiden. Thijs, hvad var det, jeg skrev? Okay. Anders, husk det, jeg skrev spørgsmålstegn. Så jeg var ikke sikker. Kom så, Anders! Kan du gå ned og nakke ham der? Ja, jeg har bare sige med ham, og så nakker jeg ham bagefter. Okay? Ja, fuck you! Vent, Anders, vent ham. Og husk du, jeg gjorde det kun fordi, du gjorde det ved ham så meget. Jamen, det var bare for sjov. I godt? Ja, det passer for Bob, han elsker. Thijs, der er nogle små børn, der måske så ser det. Ej, det er skide! I må ikke anmelde os, så sker der noget. Det vil jeg skal blive. Thijs, må jeg godt lige få nogle ting så? Jeg fik et stålsvær! Ja, men fedt. Ej, okay, Rasmus, nu er vi team. På ærlig vis, det er vi godt. Kas, Anders, du er ledermand. Ja. Bob, han bygger. Okay. Er det her? Rasmus. Jeg har masser af stensvær. Stop det. Du kan også få et guld. Nej! Giv mig mit jern. Giv mig mit jernsvær. Ellers har vi dræbt dig. Ja, fordi jeg har et stensvær fremme. Du får en bue som tak. Nej, ikke igen. Lad dem. Og jeg får det is. Ja. Ja, sådan er tak. Altså, hvis du tager en sting igen. Det var armor. Hvis du har... Kan du ikke give mig dine sko? Hallo, hvis du har sådan noget sådan Kan du ikke give mig dine sko, Anders? Nej! Giv mig din hat. Nej! Okay, Mark. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, så. Du får nogle sko. Det er den der mest ødelagt. Hvor er ham der den anden mand? Ham skal jeg nok lige... Okay, jeg er klar. Følg med mig. Okay, jeg er klar. Han nakker mig. Snak ham. Det var Thijs, der skrev, at jeg skulle gøre det. Det er sjovt, eftersom hævn, for du dræbte ham. Hævn for ham. Thijs? Det var hævn Jeg for ham. gjorde det jo bare for sjov. Nej, Karsten, jeg bestemmer, fordi det er mig, der har tjent skoen her. Og Thijs, hvem er det, der har der filmer? Det skal du også til mig af. Nej, det skal vi ikke. Ikke før jeg får min hævn. Det gør vi, hvis nu jeg har optaget en time. Nej, det har vi faktisk ikke. Okay, så giv hævn. Hvem vil give hævn? Jamen, jeg vil gerne have min ting igen. Hallo? Det kan jeg fandme sportsliv. Så vi gør det. Det var godt. Skulle jeg give hævn? Nej, vi tager! Hvem tog den? Tog han den? Nej. Vi forsvinder lige om lidt.
har du den? Hej Thijs. Jeg fandt mit stjernsvær. Jeg fandt resten af noget jernstjern, så det er lidt. Jeg har ikke meget. Kom nu. Sidste mig op på den sidste. Har du det? Nej. Ej Thijs, det forsvinder jo ikke endnu. Jo. Jeg ved godt, hvem der har det. Hey, Rasmus, hvor er du henne? Det kan ikke forsvinde. Hvor er den? Rasmus, hvor er du? Den derovre. Rasmus, du er sikker på, at du ikke har en svær? Jernstjern er faktisk ret meget værd. What? Du skal lige så gerne tøj på først. Og så skal du tage det der, fordi... Tag dem der af. Jeg spiller med. Du skal drikke hele glasset. Hvad er det? Det er bare juice, jeg har hældt op. Hvad er det, Rasmus? Hvor er han henne? Rasmus? Hvad? Du har ikke hans ting, vel? Nej, det er det. Du har ikke Thijs' svær. Du kan lige. Ja, da. Altså, jeg har allerede fået en. Jeg vil gerne have jeres arme over tilbage. Jeg vil bare have mit svær, så jeg er glad. Ja. Jeg har fundet dig, Rasmus. Ja, du har det også. Har du en svær? Se, Han har dit svær. så skal du tage det der jogtøj på. Ja. Ja, giv mig. Nej. Thijs, jeg giver dig det igen. Hvis jeg må få dit stensvær. Må jeg ikke godt få noget læder? Han har taget min læderting. Så er der trap. Hey, jeg kan ikke lige få skoen eller sådan noget. Bare giv dem et eller andet. Armer. Det er ligegyldigt. Jeg vil gerne have hjelm igen. Jeg tager skoene, de er mest brugt. Jeg var hjelm. Nej! Bare rolig, du får tingene igen. I får tingene. I får sgu tingene igen. Jeg bare skulle gerne have min hjelm. Det bliver også værd. Nu er bare bestemme. Nu skal det mig. Jeg bliver bare stærkere. Nu forlader jeg jer. Nu er vi fjender. Jeg går lige stort sådan til alle folk, de kan se mit ansigt og se, hvad jeg planlægger. Jeg ved godt, hvad du laver. Mamma, ser hvordan du har det. Ja, og jeg har det fint. Først går jeg det af med alle jer tre. Tilbage over til slottet. Og så er det mig, der vinder. Nej. Til sidst er det altid den onde, der vinder. Ved du, hvad man kunne få i dag i hjælp igen? Nej, det vil jeg virkelig ikke, man kan få. Man kunne få sådan nogle briller, som man ikke fik ned i øjnene. Briller! Så når man går på, så er man ikke fik de der brødudsprængninger. Det er godt. Ved du, hvad det koster? Ja. 700 kroner. Jeg vil købe den. Jeg vil gerne Det købe er den. 700 kroner! Okay, så skal jeg købe med dig. Hey, rap! Det er Malte. Ja. Ja, Anders, vent! Husk som altid først gør jeg det af med den ene. Jeg var inde og kigge på det. Hvad er der sådan et DS-kort, der hedder Pokémon Sheets, der åbner op for sådan nogle andre baner og nogle andre ting? Det vil jeg gerne have. Er det snydekort, eller hvad er det? Pokémon Cheats? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det er sådan så cool stik. Jeg vil i hvert fald gerne have, så jeg kunne få en Pokémon og alt muligt. Men det var noget, der kunne bare til det der. Det var så hard gold, silver og black og white. Så vil jeg gerne have det til dem. Altså alle mine black og white, ikke? Så det vil sige, at det er du til den her, den der og den der. Og vi vil også gå til Ja, Rasmus. Au!
Nå, tror I det? Så, alle sammen, nu begynder min slide skills. Syng. Først af med den ene, og så bagefter af med den anden. Det her, det spillet, det hedder PvP. Det gælder om at nakke de andre. Er det Minecraft, eller? Ja, det er selvfølgelig. Kan du ikke se det? Jeg har bare taget teksterpack på. Nej! Rasmus her! Nej, du bliver ved med at dø. Jamen, det gælder om, at vi skal kæmpe mod hinanden. Det er sjovt. Det er fordi, du bliver ved med at dø. Det er rigtig sjovt. Jo, det er, hvis jeg får ham. Så kan jeg få Er en det sådan sang. en kamp om, hvor mange gange kan Thijs dø? Nej. For evigt. Ja, hvor mange gange kan tage støj? For han dør på en dag, der dør han lidt 1000 gange. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, vi kommer til at få. Jeg ved det godt. Gør det? Okay, nu vil jeg lige sige, hvor jeg skal hen. Jeg ved du ikke, hvor jeg er. Jeg skal se, jeg har ild. Altså, jeg står frit, og jeg har masser med. Kakao! Kakao! Ved du, hvad vi skal have i aften? Så kan jeg Hej Rasmus, skal jeg nu gøre det med dig? Fedt, vi skal have romkugler! Romkugler? Hvad er romkugler? Ah, det ved jeg sgu ikke. Jeg ved ikke, hvad romkugler er. Thijs han hacker! Thijs Rasmus han hacker! Rasmus han hacker, det kan jeg mærke. Rasmus, må jeg få mit hjerte og sådan noget? Du får pizza! Jeg skal få pizza. Jeg kan høre julemanden. Først gør vi det af med den ene. Au, jeg brokker helt vildt. Og så gør vi af med den anden. Nej! Oh my god, det der, det var ren held. Tak, guddommelige sko. Så Thijs, hvem er det, der måske kan overvinde alle? Det er mig. Hvem er det, der overvinder Thijs alt for vildt? Det er mig. Hvem er det, der overvinder Thijs alt for vildt? Det er mig. Thijs, det er du! Thijs, du flyver helvede det. Jeg er pisse sygt, jeg har spillet for meget Svalgames, det er det. Anders, du har trænet mig selv. Du står en flop og tænker en svej. Ej, har jeg nu trænet dig? Nej. Ja, du har trænet mig i SG. Au! Nej! Skrådstræk penge. Og jeg langer dig lige nu. Det tager 10 sekunder, så vi kan se, du kan PvP skills. Yes. Jeg har en hat. Værsgo. Nej, han hacker! Hackersvin. Pludselig mig der. Ja, Rasmus, nu, vi står til. Nu står vi sgu til, og nu kan jeg også se, hvor han er. Oh my god, du ved at jeg havde 2 hjerter tilbage, da jeg overlevede. Altså, det er den bedste video. Jeg håber, I vil se meget mere af det her, ikke? Vi er ikke Altså, hvis du spiller Assassins. Ja, vi stopper ikke endnu. Thijs, vi kan ikke stoppe endnu. Thijs, vi kan ikke stoppe endnu. Anders, husk det nu, vi kan altid fortsætte med en til. Jamen, Skal vi sige det? det er ikke at stoppe. Nej, Thijs, nej. Ja, Anders, vi kan ikke fortsætte for evigt. Jo, vi kan. Okay, Anders, nu kan jeg lave video, der farer 24/7. Ja, det kunne faktisk være fedt. Så der er 2 skab. Ja, men Thijs, så vil den jo aldrig kunne komme op. Nej, så derfor siger jeg stop nu og læg den op, og så prøv at lave den nu. Nej, Thijs, den skal være med. Rasmus, vi timer. Kom. Må jeg godt være med, jeg snit? Skynd dig. Ja! Først snakker vi den ene. Jeg klarer ikke. Ej. Jeg skal give dig et godt tip, tag til søen. Så er du mega langt væk fra mig, eller hellere tage til tog. Så er du endnu længere væk. Okay, nu skal jeg bare finde jer. Tror jeg vinder. Det er jo opsøg. Ja, og det er det.
Nej, Thijs, det er det ikke. Det er tæt på at forsøge, men det er det ikke. Godt. Hej Thijs! Altså, jeg tror lige, jeg går i Dræne Jernbanegaden 2. Og så tror jeg, hey Thijs, prøv at gå ned til den der sø der. Nej, kan jeg se dig? Hvor er I? Jeg spurgte til Anders lige om lidt. Fordi han står i sporen. Hej, Rasmus! Ja, hej! Hej, min gud, træt mig lige igen. Han kommer. Skynd op. Må jeg gerne komme? Jeg har nemlig lyst til det. Hvad? Jeg kan ham! Skal vi hjemme slå? Ja, men jeg gør faktisk ikke, som mit hjernesført ret det. Er det? Han kommer. Jeg går hen og nakker ham. Thijs, hvorfor står der no? Man skal lige lægge sig ud med den forkerte. Thijs, er det forstået? Aldrig læg dig ud hos mig. Anders, jeg synes, at vi skal stoppe, fordi det er for langt. Okay, vi starter med en ny. Man, altså.